Hey, folkens. Det er Bjarke her. Jeg er tilbage med endnu en Pixelmon-video. Yeah. Men ja, let's get to it. Jeg skulle lave et hus. Godt. Og jeg har ikke lavet noget som helst off camera, og jeg er lige kommet i tanke om, at jeg mangler et skilt. Og jeg er også lige kommet i tanke om, at jeg mangler træ. Jeg er også lige kommet i tanke om, at jeg mangler en økse. Der er godt nok meget at glemme i dag. Eller rettere, i dag er i dag. Hvis nogen af mine klassekammerater ser den her video, så siger I nok, det skulle ved at være vane. Ja. FUCK. Run! Charmander, run! Dammit. Og ja, jeg har tænkt mig at bruge et enkelt slags cheat. Guess what? Som ikke rigtig er en cheat. Det er bare en bærbar heater. Lad os se. Ja. Jeg skulle lige hugge her. Og Arbok, du holder dig væk. Okay, jeg kan virkelig ikke styre min mus lige nu. Og jeg er stadig over hos min farmor og farfar. Jeg er stadig lort internet. Og ja, altså, nogle gange så optager jeg sådan flere videoer ad gangen. Så det er derfor nogle gange så glemmer jeg ikke lige så let, hvad jeg var i gang med. Og jeg skal fange Magikarp. Det kan jeg så godt sige nu. Hvad? Jeg ser det store. Nej. Det bliver til en stor en. Nej. Okay. Jeg skal med en. Asbjørn. Hvorfor er jeg så fikseret med de der Magikarps? Seriously. Just don't. Level 7, jeg vil i hvert fald gerne have en op over level 15, tak. Kom sgu lige sådan der. Done. Når du skal fange den, ja. Gøy. Men når du skal kæmpe mod den, du ved godt, der falder en Pokémon, der sætter. Hej Seeking. Faktisk en ret god måde at fange Pokémons. Okay? Du kan være min kætte, Seeking. Jeg har allerede en pet. Anden episode, jeg har allerede en pet. Ret irriterende en. Smut! Jeg er allerede ved at blive træt af dem. Seeking. Stop, eller også må jeg flytte. Dammit. Nu er her nu med en dum Seeking. Okay, fuck this. Just a stone mine. Jeg vil placere et nyt skilt, hvor der står Trapped Seeking. Og ja, det kunne være med huset til med Seeking. Ja, det kunne være et hus til Seeking. Kæle Seeking. Pet Seeking. Lol. Du vil bare komme op igen. Ved du hvad? Fuck that. Har vi jo, hvordan du kan komme op? Nej, det Jeg ser skidt lidt længere. Fuck. Der skal også et herovre. Ja. Jeg vil bare placere en blok der, så... Seeking, det er dit rum. Så graver jeg her. Der. Nej. Gjorde jeg bare ikke der, hvad?
Done. Hej, Sea King. Hvor fisen blev med det andet. Sea King, er du lige hjælpe mit skilt? Slip, Sea King. Slip, Sea King. Dum lille Sea King. Så er det der med Pet Sea Kings rum. Det der er i Ja. hvert fald. Jeg laver lige huset her. Måske skulle jeg til at... jeg er virkelig lidt hæs i dag, kan jeg vel høre. Og det er ikke bare noget, jeg faker. Nå, det var der, den var blevet. Det var der, den måske var blevet af. Og helt ærligt, det er ikke bare noget, jeg faker. Pisse irriterende. Og lad os lige se, hvor i alverden. Der var mit Sea King. Der var mit. Der var Sea King. Der var jeg. Sådan er jeg. Ja. Jeg må se. En ovn. Eller skal jeg lave 2? Lav sgu 3 for sikkerheds skyld. Ja, ved du hvad? Ved I hvad? I go YOLO. Ha? Jeg ved præcis, hvor du bestiller Der. det. Du bestiller i dag i væggen. Der. Og der. Du har også Sokke. bestilt i dag i væggen, hvor du allerede havde lavet rum. Men ja, det kunne jeg jo faktisk godt. Men Asbjørn, lad være med at vise så meget. Hvis du skal snakke, så tæl højt, så man kan høre dig. Undskyld. Det er noget med, du bliver lige så hæs som en storebror. Man, What? already? Cool. Fuck, hvor nice! And I already saw iron. Ah, And it doesn't even have a stone pickaxe. Not yet. Not yet. Not yet. But in a minute I do. Så kan jeg bare gå op her. Efter lige at mejle det her væk. Du kan bare gå Ved derovre. du hvad? Ved I hvad? Screw this. Da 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 da. Screw this. Jeg gør sådan her. Then we are going black or white. Get it? Yeah. Just then I'm going black or white. Lad mig se. Lad mig sige det shit. Nå, jeg kan lige så godt lige få lavet et transportable work table. Lad mig se, hvordan er det nu, man gør det. Crafting station, okay. Det er shape. Det er sådan lidt shaped. Fuel. Okay. Det vidste jeg ikke, man kunne lave. Nice. Overpowered. Nå. Crafting station. Det må jeg jo så lige research lidt på, hvordan man gør. Der må Til bruge i hvert fald. næste gang. Og jeg har allerede fundet en del af det, faktisk. Og nej, du har ikke fundet det for mig. Asbjørn. Jeg havde set det. Nej. Jeg har set Nej, det når jeg siger, at jeg ikke har set det, så har jeg jo ikke set det. Okay. Hvor meget No. skal jeg lige diskutere med dig? Meget. Du hader mig, gør du ikke? Hvis de kunne se mit ansigt lige nu, var de helt klart blevet lige så intro. Var de helt klart ikke blevet så... Begejstret. Ja, det var de ikke. Lad mig se. Hvis det her, det er... Lad mig se, der er 7 forskellige at være. Så, nok. Det må jeg lave næste gang. Jeg vil bare gerne sige... Mange tak for, at I så med, mange tak for, at I så med i YouTube. Og jeg kommer til at gå forkert vej. Mange tak for, at I så med i YouTube.